Book 2 62 Stille spørgsmål 1 Stille spørgsmål 1 Lærer eleverne meget? Lærer eleverne meget? Nej, de lærer lidt. Spørger du tit læreren? Nej, jeg spørger ham ikke tit. Svarer. Vær så venlig og svar. Jeg svarer. Arbejde. Arbejder han lige nu? Ja, han arbejder lige nu. Komme. Kommer I? Ja, vi kommer om lidt. Bo. Bor du i Berlin? Ja, jeg bor i Berlin.